CC hente sin mad, og så kommer han. Så han dukker op i morgen. Ja, så jeg kan godt sige, at der skal dræbes en boss i morgen. Jeg glæder mig til at dræbe en boss i morgen. Nå, så om en halv time får du et opkald, fordi du skal hente Woman. Nej, Woman er på arbejde til klokken 10 i dag. Så... W. Fucking stop, man. Endelig. Endelig behøver jeg ikke kvinder i mit liv. Jeg hader kvinder. Ja, jeg kan godt bryster. I like a booba. Fuck mig, det ville man være gay. Fuck, jeg havde det bedste forhold til folk, hvis jeg var gay. Hvad? Jamen, skal vi ikke bare sutte noget pik og så Spider-Verse? Jo. Fuck, man. Ja. Du kan ikke fortælle mig, at det ikke vil være godt. Nej. Lad os se en Clint Eastwood-film. I don't know. Sutte pik, jeg ved ikke, hvad gays laver. Skal vi ikke skylle vores røvhul sammen? Gør de sådan noget? Ja, de stikker sådan en plastikflaske op i røven, og så... Nej. Jo. Det er ikke en rigtig ting. Det er en ting. Nej. Du kan ikke fortælle mig, at homoer stikker plastikflasker op i røven for at skylle. Er det så, de kan knippe rent? Ja. Du kapper. Der er no fucking way. Der er mega meget way. CC. Oh my god. Okay, CC, du skal lige vurdere, om der er way, okay? Om der er way? Ja. Okay. Olsen tror ikke på, at bøsser skyller deres røvhul, så de kan have ren sex. Nej, vil du sige... Nej. Fast de stikker en plastikflaske derop. Ja. Altså sprøjt, hvad hedder med hvad der hedder med whisky, ja. Ja, men man kan også godt gøre det derhjemme bare med whack-ass turkey paster. Det kan man godt gøre med colaflaske. Jeg kender en, der hedder Kasper, som fucking har gjort det. Lidt weird godt med colaflaske, men sure. Det er rigtigt. Det er mere sådan en Pepsi Max ting. Det er en Pepsi Max ting, absolut. Okay, jeg skal se bunden af det her. Incognito mode, go. Hvorfor er der incognito mode? Jeg vil ikke have takket ads. Gay guys wash ass bottle. A beginner's guide to douching for gay men. Okay. Ja, okay. What in the fuck, den her ser ubehagelig ud at have i røven. Ja. Men jeg sender dig et billede, Jesus Christ. Jeg behøver ikke et... Det var nok ærgerligt. Okay. Det er åbenbart noget, der også sørger for, at man ikke får HIV. Hvorfor skulle man dog Prøv at det? Ikke at have HIV? Ja. Men jeg fik HIV i Thailand, jeg er glad. Jeg er min HIV, mand. Jeg sørger for at bøje så mange damer uden beskyttelse, jeg kan. Alle damerne er mænd. Det er min pligt som en mand med HIV. Nej. Det er sådan borderline bisexual, altså. Motherfucker stikker turkey base op i røven. Altså, hvad fuck skal der ske? Det er sådan en, man stoffer med, det der. Ja, præcis! Nå, vi skal dræbe Godric. Hvordan kommer man op? Det tror jeg ikke rigtigt, man gør. Jeg tror ikke, du går herfra, nej. Der er ikke så meget formål i at være oppe, så sådan... Jo, der er armbryst. Okay, men jeg tror så også armbryst var det eneste formål, der var ved at være oppe. Det ved jeg ikke lige. Nej, det gør jeg heller ikke, men det er derfor, jeg siger, jeg tror. Ja, men er det søndag? Det er jeg faktisk ikke sikker på, for det er Jesus Christ, Bolsen. Det er tirsdag i dag, så det er ikke søndag. Det er tirsdag. Ja, prøv at høre, jeg lever ikke ligesom jeg andre, vel? Jeg lever frit. Jeg er en free thinker. Du arbejder i IKEA. Jeg lever frit. Okay, prøv at høre, jeg lever et frit liv. Jeg er ikke ligesom jer med jeres hamsterhjuls uddannelser. Get fucked. Hvorfor lægger du lige pludselig? Det gør det ikke. Nej. Det gør det for mig. Ja, okay, så kan jeg vide, hvorfor det lagger. Jeg tror, jeg har et svar. Bad computer! Sheesh! Bare rolig, drenge. Jeg har ham. Jeg har dræbt ham. Jeg har dræbt ham. Nej, jeg har dræbt ham. Og det er også.
Womp, womp. Altså, shut the fuck up, du er død. Åh, godt, ædru. Min hund krasser på min dør. Øjeblik. Sprolsen ikke snart passer på, så raw dog er hans hund. Ja. Kommer bare til at fucking knække den sammen og gemme bordet. Hvad så? Nå, ikke noget. Eller? Jeg tænker nok, der var et eller andet. Nej. Så jeg kommer tilbage til... Vi snakker bare lige om din hund. Det er så fejl. Du snakker om min hund? Ja. Hvad er der med min hund? Vi ses, Brolsen. Kæft fuck. Jeg er lige ved at sætte en alarm. Ja, okay. Raw dogger din hund, hvis du ikke snart stopper. Du raw dogger min hund. Ja. Ja, jeg er nu piledriveren. Det er jo ikke mærkeligt. Det er jo, der er en fyr, der rigtig gerne vil kramme, ikke? Det tror jeg. Jo, det er det. Det er ham der. Er det ikke? Nej, det er ham. Warrior Char. Okay, der døde CC. Hvordan døde CC? Fordi der er en guy inde hos os. Nå, ja, okay. Jeg er døde. Det kommer jeg også til. Hej, Kai. Jeg er for god til det. Alt for fedesthed. Ja, nu mister CC sin. Nej. No way. Nej. Rest! Lad mig nu reste! Jeg fik om. CC's runes er reddet. Nå, jeg vil også lige pisse. Okay. Beskyt mig. Nej, du mister dine runes nu. Med ud. Den der stav herude virker som noget, vil være bossen at have. Og den er humonger. Ja. Det er simpelthen diller. Ikke rigtigt. Du har ikke set den. Tror jeg har. Har du? Hvornår skulle det være? Jeg ved ikke, vi har nøgenbadet. Det har vi. Det kunne selvfølgelig være, da du er studenter. Ja, men også bare... det vil være i sommerhus. Ja. Jeg tror ikke, vi har nøgenbadet så meget uden for studenterperioden i sommerhus. Det jeg kan ikke huske, om det var studenterperiode. Til vi studentergilde nøgenbadede vi. Ja, men også da vi var i Lins sommerhus. Det er rigtigt, men der var den nat. Og man kunne ikke se Bubba. Jeg ser jo Camillas Bubba. Jeg kan huske en gang... Lad os bare nok dem herhen. Men CC døde? Ja. Hvad? Nu? Hvad du... Kan du huske en gang, jeg så din kærestes bryster på stranden? Det kan jeg. Det var sjovt. No way! Men hvad fuck? Så røg CC's room. Hvor kom de fra? Hvordan kan der også pisse så længe? Hvad fuck skete der? Okay, back. Hvorfor er det? Ja, der kom nogle små guys ind til dig, mens Brolsen og jeg var op for at clear. Ja. Jeg tror ikke, det var nogen runes. Nej, det har jeg ikke. Nej. Det var, tro det eller ej, men det var ikke meningen. Nej, det var det virkelig ikke. Ja, der kom 2 fucking små dudes med kniv, imens vi dræbte alle troldmændene. Det lyder mærkeligt, men Men det var hvad der skete. True story. no web. Som fucking TikTok True Crime, eller hvad? Fokus med at hilse, så du ved det ender galt. Og fandt jeg på en fars fætter søn store. Og hun er Vits bedste ven. Nå, ja. Jokeren, ja. Jokeren. Som han introducerede Krejner til, fordi han er så flink. Det er seriøst den bedste fucking joke, der findes. Og Greta synes bare overhovedet, det er sjovt. Det er jo også det, der gør det sjovt, ikke? Det er... der er... Okay, så når man skal lave en joke, som folk ikke synes er sjov, ikke? Så er der
Det her er jo sjovt, fordi det ikke går nogen på over Krejn, og siger, han er latterlig. Så. Jeg skal faktisk lave min guy om til en guy, fordi det er ikke et Rockstar-spil, husker jeg lige. Så. Hvad? Det er et Rockstar-spil, der skal være en kvinde, men Nå. det her er jo ikke Rockstar Games, så. Nej, det er rigtigt. Så jeg bryder faktisk reglerne. Det er fuldstændig latterlige regler, jeg har sat for mig selv. Som ingen håndhæver. I swear I'm straight, guys. Ja, straight, fuck dig. Jeg kan bare godt lide at være kvinde. Fuck dig. Nej, det er ikke fordi, jeg elsker mænd. Fuck dig. Det er ikke fordi, jeg engang Pildrive så en stor sort kok. Okay, der hoppede den lidt, synes jeg. Prøv sådan, jeg rawdogger den hund. Ja, jeg forstår ikke helt, hvad appealen er der. Er joken, at hun er sexet, eller? Det er en joke. Nå, okay. Det er en joke. Helt fucking trussel. Det er et løfte. Jeg lover dig, at jeg er 6 millioner Den i pagt. Uden hinanden er vi ingenting. Tusindifne. Oh my god. Juleklæder. Julekalender. Ja, pagt er den bedste juleklæder. Du skal slet ikke. Jeg kan huske det her hop, og det kan jeg se, så jeg ikke kunne finde ud af det. Jeg skal lige se det. Okay. Ja, Hvem starter? det kan jeg godt. Ja, okay. Ellers gør jeg nemlig. Easy. Klarer du den? Ja. Hvor sådan ikke griber eller andet. Ah! Okay. Ja, okay, vi ses, drenge. Den slår mig Fuck i lort. Vent, slug den der ned, eller hopper du ikke over? CC hoppede ikke over. Okay, der er forskellen. Klassisk mor, der er blind og spørger, hvor jeg har sat de 4 kasser vin, som står midt på køkkenbordet. Fas, så mange gange har jeg sagt, at du ikke må låne min vibrator. KH Fas, mor. Altså, er det ikke kun dig, der har fundet din mors dildo? Det, jeg ved ikke, om det kun er mig. Det er kun dig, der har nævnt det i hvert fald. Ja, kun mig, der har nævnt den. Jeg har aldrig hørt nogen sige, hey guys, jeg har fundet min mors. Jeg tror ikke, det var sådan, jeg sagde det, vel? Dreng, jeg bandt den her, og jeg suttede lidt på den. Og... Hey yo, boys! Der klarede jeg ikke hoppet. Fuck. Det er så lort! CC klart, men du gjorde ikke. Okay, men jeg klarede den før, og så klarede CC den ikke, så... Ja, men det her det er andet forsøg, så... Ved du hvad, Fas, hvorfor tager du den ikke igen? Fordi jeg er for god. Nå, okay. Fuck, man. Hvis bare ikke var stået ned, så kunne jeg ridicule CC. Det havde været fucking godt. Fucking did. I did. Så nok det shut the fuck up. Sådan ligesom dig. Ja. Welcome, Wolsen. Folk er blevet velkommen i fucking PC-verden. Ass society. Jeg kan ikke huske, hvad jeg fandt heroppe i randomizeren. Var det ikke det der spyd? Det kan jeg virkelig ikke huske. Den her item er mega god. Ja. Vi har selvfølgelig ikke været her, uden at det var Random. Det lyder mega meget sådan. random. Hvad er det for et item? Det er en hemmelighed. Okay. What the fuck? Du skal selv have lov til at blive skuffet. Jeg skal lige bruge den næste 10 Pokémon til et øjeblik. Men lige du derovre, Poulsen. Faldt du ned igen? Nej, jeg blev dræbt på vejen. Nå, nu ligger der. Det er ikke mega fedt. Ja. Oh my god. Nu skal jeg nok hjælpe dig ved at... Hvad blev jeg lige skudt? Og der er en masse små CC her aggroet. Fedt! Nej, ja. Sorry, guys.
kommer bare en kæmpe pil i skulderen på mig, så jeg falder ned fra stigen og dør. You know what? Skill issue. Det er faktisk på grænsen til smøgesøer. Fuck, den her item er hype. Full moon crossbow. I know. Ja, det er fucking sej, ikke? Hvad sker der her? Jeg har ikke nok intelligence til at bruge den. No way. Fuck! Sådan det skal være, ikke? The boys together. Hvad er dit job? Nå, men jeg står bare lige oppe på taget og venter på, at der måske kommer nogen. Ja, de har meget at lave de her. Det er en god lønning, og man får en cool hat. Fuck man, det job gad jeg godt herude i IKEA. Stå op på taget og vente. Jeg står oppe på taget med en stor Okay, overvej en hjelm, jeg lige fik. du fik den. Ja, du fik den. Oh my god. Hug Ja. mig ud. Ja, det kunne være fedt, ikke? At stå oppe på IKEAs tag med en pind, indtil nogen kommer op og så bare begynder at angribe dem. Det var på mok. Svensker. Bum, bum, bum. Jeg skal trøje af i stedet. Det er sådan noget at gøre det på. Okay, sådan tror jeg må gå rundt over det. Fast ass, yes! Nej, du er død flere gange. En gang mere, ja. Du Du parryer bare så meget Sekiro, som du spiller. Så Sekiro. Nej, se. lad være med at sige det sådan. Absolut nej. Sekiro. Sekiro. Jeg klippede min hund den anden dag. Klippede du din hund? Klippede. Hvor du skal knive sin hund? Klippede. Det kan vi skal være, Brølsen. Nej, med saks og maskine, ikke? Altså det... Du klippede med en saks og maskine? Ja, se. Og du krydser din pubes på din hund. Det var ikke det, jeg sagde. Men hun er blevet meget fin. Hvor er det i din tørretumler? Oh my god. Ja. Har du smidt din hund ind i en græsslåmaskine? Maskine? Græsmaskine? Og det er sjovere hver gang. Ja, det er jo mig. Det er sjovt nogensinde. Fuck. Ja, jeg er lidt lederen. Fuck, den her dør er tung, mand. Wow. Ja, det gør de, hvis du ser cutscene, så bliver du bidt i tåen. Sexet. Nej, ikke rigtigt. Fuck din søn, mand. Dumme kælling. Det var lidt goofy, det der. Okay, den skal jeg spamme noget mere. Og så skrider vi. Det havde jeg glemt, hun gjorde. Ja. Skader, faktisk. Ja, jeg døde. Ja, det gjorde du. Big Mommy falder ned igen. Hun falder allerede ned, okay. Oh, fuck. Jeg var i gang med et angreb. Okay, se, bare dø, du skader ikke. Jesus Christ. Jeg tror, det er svært. Og du overlever det der. Du har så meget opgraderet vækker. Du har opgraderet vækker, se. Du har ass-tier armor på. Det tror jeg ikke på. Okay, Poulsen, du er ikke på pladsen, de laver en prop. Don't worry, I'll save you with my noble slender sword.
Se, fuck dit svær. You are no match Gør for så my lidt skade, CC. Det er helt vildt. Det er så roligt. Hvorfor? Fordi det er Nova Center. Det er ikke et svar. Kan du ikke putte en ash på det i det mindste? Jeg synes, det er sjovt af et svar. Fordi det er et meme af et svar. It is the noble slender Bare soul. giv navnet på sværet, det er ikke et svar. The most elegant of souls in Elden Ring. Jeg ved ikke, hvem den stemme er. Citerer du en eller anden lige nu? Self-care. Eller? Nej, det gør jeg ikke. Ja, jeg er main guy. Det typisk at main guy dør først. Hey, Obviously. Sorry, didn't have to go there. too soon. Fuck, der er mange bøger! Me at the library. Det er ikke sjovt. Nej, det er det ikke. Men vi griner. Fuck, der er mange bøger. Hey, this is library. Du slår ham bag dig, Brøndsen. Jeg havde ikke givet for dig. Ting. Fuck dig. Godt, Ja, han det var er bare. Ja. PC, du dummer en lort. Jeg spiller Crashel. Det gør vi da også. Nå. Epic. Dammit! Sake. Hvorfor skulle du også dø, CC? Og så dukker jeg mit, så kommer jeg på med skrivebord, hvor der er et billede af den der fucking buttplug på klippeværktøj. Det har jeg bare ikke brug for.